Jeg er i dag med professoren Ophelia og historikeren Emilie Kjeldsen. Hvem er Nero, kejser Nero? Jamen, Nero er jo en romersk kejser, og han var kejser fra 54 til 68. Hvorfra har Nero fået sit ry, eller hvorfor har Nero fået sit ry? Ja, altså, samtidig med, at han ikke behandlede folk ordentligt, som i for eksempel, han kastrerede en mand, hvorefter han giftede sig med ham. Altså, så behandlede han jo ikke folk ordentligt også. Og alligevel så gjorde han jo, fordi han gjorde en masse gode ting for folket, men han gjorde også en masse dårlige ting med dem. Han var rigtig magtglad og ville rigtig gerne herske over folk. Han voksede aldrig rigtig op, han var lidt barnlig. Og han blev cirka 30 år gammel. Hvordan vil I vurdere rimeligheden af dette ry? Jamen, altså, hans ry var jo, at... Han var meget makaber, hvis man kan sige det sådan. Men på en måde var han jo en lille smule psykisk syg, og så alligevel ikke, fordi han jo hjalp en masse mennesker. Og til sidst så blev han magtsteg ham på hovedet, så han i princippet blev rigtig paranoid for, at folk omkring ham ville stikke ham. Så han begyndte sådan uhæmmet at slå folk ihjel. Hvad fortæller historien om Nero og om svaghederne ved kejserdømmet og styreformen? Altså, Nero han var jo meget barnlig, og det var både godt og skidt. Det var godt, fordi at der ikke var så langt fra beslutningen, fordi han jo var envendig, og derfor skulle han tage beslutningen selv. Men det var også meget, skidt, fordi at han ligesom havde været sådan en rædselsregime, som sagde ja, og det var da han begyndte at dræbe folk.